Ja, det tror jeg. Ej, jeg vidste ikke, at jeg kunne være helt så. Gud, jeg kalder det, det ser så sjovt ud, og kommer pilene lige så. Hun er så glad. Det er et utroligt glad lille dyr, min kone Lasse. Det er dejligt. Ja, det er det, altså. Du vil også smage sådan en. Nej, fandme nej, siger jeg. Fandme nej.
Weichchen der. Ja. Damit der andere fließt. Ja.